hvad er det, der gør, at det bliver ved med at bevæge og interessere dig? Det med menneskelig udvikling. I stedet for at sige, bye bye med det, nu går jeg videre og bliver reklamebyråchef eller nogle andre ting. Altså, ja. Hvad er det, der gør, at det bliver ved med at optage dig? Og det er ikke mere sådan, at det ikke er retraumatiserende, men det er udviklende for dig. Det er håbet, tror jeg. Og at jeg har en oplevelse af at være et levende bevis på, at det er muligt at komme sig. At det er muligt at finde et liv, der er godt, selvom det har været rigtig svært. Og dels også det, at jeg vil gerne være med til at sprede håb. Jeg vil gerne være med til at sige, jamen uanset hvor vanskeligt det ser ud, så er der muligheder. Og på et tidspunkt, jeg var ude at undervise psykiatriske sygeplejersker, så sidder der en, som sidder og nikker. Og så siger hun på et tidspunkt, jeg havde sådan tænkt, nu kommer hun nok med et eller andet. Der er et eller andet, hun vil sige, ikke? Og så siger hun så på et tidspunkt, jeg er nødt til at sige det højt, sådan at jeg kan høre mig selv sige det. Og så siger hun, jeg kan være tilbøjelig til, når vi får nogen ind på vores afdeling, og tænke, når de kommer ind anden eller tredje gang, kronisk. Og jeg kan sådan, den ligger måske for let til mig, men jeg kommer til at tænke tanken. Og jeg må sige, efter jeg har hørt dig holde det her oplæg, og du står bare fuldstændig sprællevende, næste gang jeg får den tanke, så vil du sidde og tænke og prikke mig på skulderen og sige, hvor håbet, hvor muligheden, og tak for det. Og så tænkte jeg, det her det er det hele værd. Så hvis bare en har den oplevelse, så tænker jeg, så vil det måske sprede sig som ringe i vandet, at det er vigtigt at få øje på muligheden. Det er vigtigt at nogle gange turde kaste håndklædet i ringen og sige, det her det er en rigtig kaotisk situation. Lad os lægge alt kaos herude, og så samle det i en pose, og så tilføje en masse ressourcer og ryste terningerne og se, hvad kan vi gøre, hvis det hele er gået så meget i hårdknude, at vi ikke kommer videre den vej. Hvad kan vi så gøre af alle mulige underlige ting? Hop på tungen, gør noget andet, end det vi er så fastgroet i. Ikke? Og jeg har oplevet på min egen krop, hvor meget det har flyttet der, hvor man har turet ryste terningerne. Der, hvor man har turet vende tingene på hovedet. Der, hvor man har turet at lave rammer og bryde ud af rammerne. Og der, hvor man har prøvet forskellige ting af. Og det vil jeg gerne være med til at bidrage. Både i forhold til pårørende, i forhold til at være håbet for dem, der har det svært. I forhold til behandlere og sige, at der er muligheder. Jeg har ikke løsningen overhovedet, og jeg har ikke patent på løsningen. Hvis jeg havde det, så havde jeg været stjernerig, tænker jeg. Men jeg har nogle bud på, for eksempel det der med, at man måske ikke skal tage meterskridt, men tage millimeterskridt. Man skal sætte hastigheden ned, og man skal måske prøve at lede mere efter detaljen. Og det giver mig så meget energi at være med til at bidrage til det. Samtidig så tænker jeg også, at jeg har fået mere af andre ting, jeg er begyndt at male igen. Jeg elsker mine krydderurter derhjemme og sådan noget. Så jeg har også fået den kreative side med, som bliver ved med at fodre mig i, at jeg også har næring til at blive i et forholdsvis tungt felt, nogle gange i hvert fald, og et konfliktfyldt felt. Men jeg kan jo godt lide at... Altså faktisk, så er der jo meget roligt her, fordi når man kan komme ind i orkanens øje, så er der jo meget ro. Det er jo, turbulensen foregår jo ud og ind. Ja. Så kan man finde ind i orkanens øje, så er der jo faktisk meget rart at være. Og så kan man måske også se tingene mere klart. Så jeg fortsætter. Så længe der er energi på det, så længe at jeg har en oplevelse af, at der sker noget, at der er nogen, der lytter. Og at så længe jeg kan være med til at give håb, skabe håb og tro på, at der er muligheder, så fortsætter jeg.